Hej. Valpepakker. Hvad er nu det for en størrelse? Se, det er fuldstændig det samme som vores VIP Video Academy. Så der er ikke forskel på det her og vores Academy. Så kan man sige, hvorfor vi så lavet det her? Jo, men det har vi lavet til jer, der er kenneler, eller til jer, der er hundetrænere, som træner valpe. Det er jo fordi, at, det er, at man kan købe flere gange til en fordelagtig pris. Det er stadigvæk et abonnement, men det er det ikke for jer. For jer, der køber det her, er det ikke et abonnement. Det bliver først et abonnement, når at jeres enten valpekøbere eller kursister aktiverer den her kode. Og når I har købt det her en gang for alle, lad os sige, at I går ind og køber 10 abonnementer, giver det til 10 valpe eller 10 kursister, så betaler I jo den pris, og den kommer jeg ind på, som I der nu engang er. Og så er det et engangsbeløb for jer. Og når at kursisten eller kunden i det her tilfælde går ind og aktiverer koden, som først virker fra, at den bliver aktiveret. Det vil sige, at du kan faktisk godt gå ind og købe 10, selvom du kun har brug for 8, fordi du måske får rabat på 10, og tænker, det vil jeg godt lige have. Men den bliver altså først aktiveret. Den bliver ikke for gammel, så du kan bare have den liggende til enten det næste kul eller det næste kursister. Det er en lille detalje, ikke? Man kan jo gå ind og følge selvfølgelig Wendy igennem de næste 2 år, hvordan er det, jeg egentlig filmer hende og laver en helt almindelig familiehund. Og det er jo det, der er væsentligt ved det, som vi laver. Det er, at der altså ikke er en eller anden gren inden for IPO eller noget agility eller noget af sådan et andet. Vi laver en rolig hund, og hele vores fokus er, som jeg sagde før, rolig. At få en hund, der er høflig med ro på, og gøre det på den fede måde. Det er det, vi gør. Så lad os sige, at du er kennel, og du så gerne vil give nogle af dine valpekøbere den her valpepakke, fordi at så har de jo egentlig, det er meget fint, at vi kender godt det her med, at de får foder, eller de får et tæppe, eller de får et halsbånd, eller et eller andet. Ja, det er meget fint. Det vokser de fra. Det her vokser de ikke fra. Det kan de bruge hele livet. Og det er det, der ligesom er vigtigt ved det her, det er, at fra den er 4 uger sådan en valp, til den er 16 uger, så ved vi jo godt alle sammen, at det er det vigtigste tidspunkt i hundens liv, eller i valpens liv. Alt det, den har med der fra den er 4 uger. Og der har du som kennel, ikke som hundetræner, men som kennel, jo et ansvar fra den er 4 uger til den er 8 uger. Du har også de første 4 uger, det er helt med på. Men fra 4 uger til 8 uger, der har du jo hunden. Og så fra 8 uger til 16 uger, der har din valpekøber jo så hunden. Og det er jo der skal ske en hel masse. Det betyder ikke, at man skal stoppe der. Jeg vil altid anbefale, at man tager 12 måneder. Man kan både tage 3, 6 og 12 måneder, men 12 måneder anbefaler jeg, fordi den største fejl, vi laver, det er, at når vi så har solgt en valp, vi er en kennel, så sælger vi en valp, og så er der nogen, der siger, ej, vi vil gerne gå til hundetræning, så går de til hundetræning, og så går de til unghundetræning, og så stopper de. Se, det er den store fejl. Det er, fordi det er der, at alle udfordringer de kommer. Det er, når de bliver 8 uger, eller 8 måneder, cirka 8 måneder, når de kommer I kalder det lømmelalderen, jeg kalder det spøgelsesalderen, hvor det lige pludselig er alt muligt, der sker alt muligt. Og det er der, min hund har gået pænt og alle de her ting, og pludselig kan den ikke gå pænt mere. Nej, men du har også stoppet til hundetræning, så gør det nu et helt år. Det er det, der er væsentligt, og det er det også, når du går til fysisk hundetræning i min verden. Så lad være at hoppe i den fælde. Nå, tilbage til produktet. Man kan jo købe ekstra antal af de her. Det bliver man selvfølgelig belønnet for, jo flere man køber, fordi det skal kunne betale sig. Og det kommer I også til at høre mig sige rigtig mange gange. Hvis I køber mellem 1 og 6, altså 1 og 6 rabatkoder, så betaler man bare prisen. Og som I ser her, det kan I se ned, hvis I går ind og vælger derinde. Ikke? Hvis du køber mellem 7 og 10, så får I en ekstra. Det vil sige, hvis du køber 7, så får du 8. Køber du 8, så får du 9. Og så videre, og så videre. Køber du 10, så får du 11. Men hvis du køber mellem 11 og 14, så får du 2 ekstra. Det vil sige, hvis du køber 11, så får du 13. Og hvis du køber 14, så får du 16. Den allerbedste pris, som selvfølgelig er den billigste, det er klart, det er, at hvis du køber 15 på en gang, og det gælder jo selvfølgelig både med 3, 6 og 12 måneder, hvis du køber 15 på en gang, så får du 5 ekstra. Det vil sige, så får du 20. Det skal så siges, hvis du køber 16, så får du 21. Du får altså kun 5 ekstra. Så hvis du køber 15, så får du 5 ekstra. Også hvis du køber 20, så får du 25. Det er sådan, det fungerer. Helt lavpraktisk, så sker der også det, at når nu I har bestilt det her og sagt, det synes vi er en rigtig god idé, det vil vi gerne give til enten vores kursister eller til vores valpekøbere, så får I x antal mails. Og når jeg siger x antal, det er, du har købt 10, fint, så får du 10 mails, hvor at der er en kode i hver. Den her kode, den er udspecificeret, sådan så det er, at jeres
valpekøber eller kursist, ser, hvad det er, de skal gøre, når det er, de skal gå videre. Så det er altså en mail, du bare kan videresende til, til din kunde eller til din kursist. Og det, det skal jo være praktisk, det skal være nemt. Det er et abonnement for kursisten, som starter i det, du køber. Lad os sige, du køber et 12-måneders til dem. Det koster 199 kroner. Når du har gjort det, så går de ind for eksempel med deres betalingsoplysninger og skriver den her rabatkode, der nu engang er, og de har valgt 12 måneder, og så trækker vi 0 kroner i de 12 måneder. Men efter de 12 måneder, så er det jo et abonnement. Det er det jo fra starten af, men efter det, så bliver der trukket normal pris hos dem, og det skal de også være opmærksom på. Det, men man kan altid gå ind og opsige sit abonnement. Det kan man gøre med det samme. Det kan du sådan set gøre 4 sekunder efter, du har tegnet det. Ikke efter, du har købt det her, men at de har aktiveret det. Så kan de gå ind under deres profil og den sidste order. Den er så sjovt nok for 4 sekunder siden. Og så kan de opsige det igen med det samme. Det vil sige, så bliver det ikke trukket igen. Så stopper det altså om et år. De kan udmærke sig hele året, ikke? Lige, det er rigtig, rigtig vigtigt. Så, men udover alt det her valpesjov, som jeg snakker om, så ser I jo også andre voksne hunde, hvor jeg går ind og træner og ser alene hjemme med en hund, der er nervøse for mennesker, eller bange for mennesker, eller bider og spiser små børn til morgenmad. Hvordan træner jeg det, sådan, så man kan komme videre med det? Jeg håber ikke, I får brug for det. Til jer, der er hundetrænere, og jer, der er altså valpehundetrænere, og jer, der er kendler, I får selvfølgelig ikke brug for det, fordi hvis I gør det rigtigt fra starten af, jamen, så det er jo ikke nødvendigt. Men der kommer jo løbende videoer ind hele tiden, og Windy, hun skal jo filmes i de 2 år, så hun bliver voksen sådan for alvor, så kan I se, hvad det er, vi sætter hende for i livet. Så det er det. Så jeg vil glæde mig til at hjælpe jer, og er der noget, I er i tvivl om, så er I selvfølgelig også velkommen til at skrive til os, så tager vi den derfra. Men jeg glæder mig til at komme i gang med jer. God dag.